Hej alle sammen, velkommen til dagens video, og endnu en gang velkommen her tilbage til kanalen, og ikke mindst iværksætterserien. Og i dag, som du kan se på titlen, så skal I altså følge mig i en helt almindelig dag. Jeg havde shoot i går, så det bliver der ikke noget af i dag, men til gengæld så skal vi ind på kontoret og have organiseret filer. Vi skal kigge lidt på nogle forskellige ting, fordi som I også kan se på thumbnailen, så skal vi også snakke en lille smule om uger. Og den her video, den er altså sponsoreret af ditur.dk, men dem kommer vi ind på en lille smule senere i den her video. En af de ritualer, som jeg har holdt stort set hele mit liv, det er om morgenen ud, stå, koge på fuld smadder ude i badet i 10 minutter kvarter. Det er nærmest den eneste måde, jeg føler, jeg kan vågne på, og det her det er altså også resultatet af, at jeg faktisk allerede har været i bad. Så går jeg ind, finder dagens outfit, hvad har jeg lyst til at have på. I dag bliver det blå jeans, en lysegrå polo, og en af de vigtigste ting, der så er det næste skridt på dagsordenen, det er altså valg af ur. Så jeg går ind, finder min urboks frem, og så går jeg ind og sidder og kigger lidt, hvad har jeg på at tøje i dag, hvilke sko kunne jeg eventuelt tænke mig at have på, skal jeg ud til nogle møder eller ej, fordi det er virkelig, virkelig vigtigt med de accessories, man tager på, hvilke signal er det, man sender, og for mig er det også vigtigt, at jeg matcher det lidt med noget af det, jeg har på, så har jeg eksempelvis en blå trøje på eller et eller andet, kan det være, at jeg skal have en af de uger, jeg har med blå skive. I dag, der er det grå, så jeg tager det grå ur på. Den aller sidste ting, jeg gør, inden jeg hopper ud af døren, udover selvfølgelig at tage sko på, det er altså, at jeg lige ryger herud, griber op. Jeg har slidt nogle glas op her med multivitamin og fiskeolie, sådan så jeg får mit daglige kosttilskud. Og så er jeg klar til at gå ud af døren, og så er der måske en, der sidder og tænker, men Niklas, skal vi ikke have noget morgenmad? Jo. Nu skal du høre. De sidste mange år, der har jeg faktisk gjort det sådan, at jeg har spist morgenmad på farten. Det vil sige, enten så har jeg lavet en morgenmadscheck. Dem, der er rigtig gamle følgere på den her kanal, ved godt, at jeg tit lavede en morgenmadscheck hver morgen. Nu er jeg begyndt at købe sådan nogle mælkeproteinprodukter primært, fordi at det kan jeg købe på vejen til kontoret, eller også så kan jeg købe det i bulk. Det vil sige, gå ud og købe en hel masse på en gang, og så har jeg det, tager det med. Og så når jeg kommer ind på kontoret, så er der morgenmad, og så kan jeg komme i gang med dagen med det samme. I stedet for at jeg skal sidde og bruge kvarter 20 minutter om morgenen på det derhjemme. Det siger jeg ikke er rigtigt eller forkert. Der er nogen, der elsker at bruge den tid om morgenen på morgenmad, og der er også nogen, der siger, at det er ret godt lige at få sådan en tid for sig selv. Jeg vælger bare at gøre det på en lidt anden måde. Men jeg tænker, nu ryger vi ind på kontoret. Nu skal vi se på den dag, hvor jeg faktisk modtog det ur, som jeg har på, som jeg havde glædet mig sindssygt, sindssygt meget til. Så nu ryger vi lige ind på kontoret til Fortids Niklas, og der venter en lille pakke. Hej, jeg har nu modtaget en lille pakke, og det er faktisk ikke et samarbejde, som I har hørt om endnu, men det høres om nu. Det er et samarbejde, jeg har lavet med dit ur, hvor jeg modtager forskellige ure, jeg har fået. Jeg har blandt andet det her på, som er et Dissing-ur, deres egen serie. Og det er sådan med sådan en lille læderrem, og man kan også få det med sølvlænke og sådan nogle forskellige ting. I kommer til at se nogle af de forskellige ure i løbet af den her video her, men det, jeg har modtaget her, det er faktisk gået hen og blevet mit personlige favoritbrand. Det her Sterling her, det er et af de dyre ure inde på dit urs side, og det var en af de første ure, jeg fik i den første forsendelse. Jeg har fået nogle forskellige sendinger fra dem og også lavet. I har nok også set det, hvis I følger med på min Instagram. Det står lige dernede. Men der har jeg lavet nogle forskellige opslag. Det har så været med Dissing-urene. Jeg er ikke blevet betalt for at sige nogle af de her ting, men jeg kan rigtig, rigtig godt lide også, at de her ure, hvor alle kan være med. Der er noget til dem, der gerne vil have et rigtig dyrt ur. Der er også noget til dem, der gerne vil have et rigtig pænt, lækkert, holdbart og ur i god kvalitet, uden at det behøver at koste flere tusind kroner. Og det synes jeg er virkelig, virkelig stærkt. Jeg tænker lige, at vi får åbnet det første her af de her to, jeg er blevet sendt her. Sterling har også noget med indpakningen, som jeg bare synes er fucking lækker. Whoop. Det ligger ikke lige så pænt, men hvad fanden det er blevet sendt. Det minder en lille smule om det, jeg har i forvejen. Det Sterling-ur, det er så bare med orange kant. Det her, det er med blå skive. Og det, der hedder en sort dial. Lille sekundviser i orange. Jeg kan rigtig godt lide den der lille orange detalje. Og det er altså et dykkerur også. For det kan gå helt ned til 200 meter. Åbner det her. Nu skal jeg selvfølgelig lige have det tilpasset. Der har jeg sådan et lænkekit derhjemme. Det har nogle ret små håndled. Så derfor så har jeg også været ret påpasselig med at ikke købe ure, der er alt for store. Der skal man altså være ret opmærksom på, at diameteren på uret også kan variere. Så man kan få nogle, der er kæmpe store, og nogle, der er mega små. Og det er det, der hedder et automatisk ur. Og det betyder, at som I kan se på viseren her også, at den tigger bare derud af i sådan en smooth bevægelse. Og det betyder altså også, at det ikke skal have batteri, fordi at det er kinetisk. Så det vil sige, når det bliver bevæget her, så går det i gang. Og så når man har det på, så fordi man laver bevægelser med hånden i løbet af dagen, jamen så ruller det derud af. Det næste, New York Incredibles, er et noget andet ur, og det har jeg altså glædet mig sindssygt meget til at få, fordi at det er ret specielt.
det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at nogle af de her lidt billigere urbrands, de prøver selvfølgelig at, hvad kan man sige, efterligne, kopiere, er der nok nogen, der vil sige også, men efterligne i hvert fald nogle af de mere populære og rigtig, rigtig dyre ure, og det her, det er altså ikke en undtagelse. Jeg synes bare, det er så fucking flot. Hvad er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-kantet. Det er bare sindssygt flot. Sindssygt stilet. Super, super fræk lænke her, synes jeg. Men jeg tænker, nu har vi snakket lidt om urene. Skal vi ikke bare måske lige kæle lidt mere for detaljen og lige lave noget, der sådan lige spiller lidt mere? I kender mig jo. Vi skal lige have nogle lækre billeder. Efter sådan en lille refill og lidt kig på uger, så er det altså blevet tid til at hoppe direkte ned i noget af det, jeg skød i går, nemlig organisering af mine filer. Der kunne jeg godt tænke mig at dele et lille tip med jer. Et, får jeg sådan en her, bum, får jeg sådan en lille T5, Samsung T5 hedder det, der er 1 terabyte på den der. Jeg har lige købt 2 nye med 2 terabyte på. De er svinehurtige, og det gør altså, at du nemt kan have sådan en lille bandit der med på farten og redigere direkte fra den, så du kan have alle dine filer liggende, og så kan du gå fra bærbar til stationær til Babsboo. Dernæst, når du kommer hjem fra et shoot, så er noget af det aller vigtigste, det er, at lige så snart du kommer hjem, så tager du det næste kort ud, og så får du dumpet materialet over på en computer og får lavet nogle backups af det. Der er ikke noget værre, end at man mister materiale, fordi at man har været en klovn og ikke fået uploadet det på sin computer med det samme, og man lige pludselig står ude på et andet shoot og formaterer sin SD-kort. Så det shoot, jeg havde i går, der var det både billeder og videoer, så jeg hopper ind, jeg har lavet en lille kundemappe her, har lavet en mappe, der hedder billeder, har lavet en, hvor jeg skriver dato, jeg skriver år, måned, dag, fordi så bliver det sorteret efter, hvad der er nyest, når jeg laver flere shoots. Det var et ur-roll shoot, og så har jeg lagt raw-billederne ind her, og så er de klar til at blive redigeret. Så har vi en videomappe her, hvor jeg også har lagt tingene ind her. Der har jeg simpelthen delt de forskellige ting op i forskellige typer af shoots. Normalt, hvis jeg har flere forskellige vinkler, så får jeg det selvfølgelig inddelt, men jeg skriver også for eksempel, hvilke kamera det er, jeg har skudt for, sådan, så jeg ved, hvordan jeg skal behandle filerne, når jeg ryger ind i Premiere Pro. Men her der har jeg nogle klip her, som jeg optog, som udelukkende er til ASMR-lovers, altså lyd for nogle af de her produkter, der bliver åbnet og lukket. Jeg har nogle detaljeskud her, hvor jeg har lagt klippene ind her. Og så har jeg noget top-down her. Og det her det er altså også en rigtig, rigtig god idé, at man får gjort og får delt op i de forskellige mapper, får sorteret og får rigtig, rigtig god struktur på, inden man går i gang. Og igen, der er det altså vigtigt, at man gør det her så hurtigt som overhovedet muligt, fordi så er det frisk i hukommelsen, man får delt op i de rigtige mapper. Sådan så hvis jeg fx sidder og først går i gang med projektet om en uge eller to, så har jeg måske glemt det, og hvis jeg først skal til at dele det op i de forskellige mapper og forskellige typer af kameraer og shoots, så har jeg allerede glemt det, og så ligger det hulter til bulter, så skal jeg bruge de første kvarter, 20 minutter, halv time måske, på at få struktur på drengen. Så får du gjort med det samme, så sparer I altså en hel masse tid i redigering. Så er det blevet tid. Dagens første. Lillefingeren. Skål for kontoret! Når jeg er rigtig, rigtig heldig, så får jeg altså pakker ind ad døren, som også bliver sendt for brands. Så det her, det bliver altså en video for sig selv på et tidspunkt, som faktisk er en alternativ til Rødes Wireless Go. De her forskellige, det her kit her, hvor man får en receiver og en transmitter. Det kommer altså i en lidt anden video. Men ellers så vil jeg bare lige, inden at vi rammer en stream i dag, fordi klokken det nærmer sig faktisk klokken 5, så vil jeg bare lige vise jer mit setup i forhold til, hvad der egentlig går ind i det at lave en livestream til jer. Fordi at I tuner jo bare ind, når jeg starter, men jeg vil bare lige vise jer nogle af de ting, jeg gør for lige at forberede mig lidt til en livestream, for der er faktisk væsentligt mere, end man lige regner med. Så når jeg skal til at streame, så lukker jeg stort set det hele ned, og så rører jeg over på mit streamdæk her. På streamdækket, der har jeg sat det sådan op, at inde under det her OBS-logo her, der har jeg alt til det, jeg skal bruge til at streame. Jeg har blandt andet mit keylight, som jeg lige får tændt der. Bum, så kommer der noget ekstra lys på. Så er der lys heroppefra, så er den tændt.
Vi får tændt kameraet her. Rups. Sådan der. Drejer det lige over, så det er klart. Mikrofonen er altid tændt, så den skal bare lige drejes over der. Så er vi foran her. Og det er den her monitor, jeg spiller på, og den her, jeg har min chat og alt det her på. Det kan I også se lige om lidt. Så får jeg trykket de her programmer i gang. Så åbner Lumia Stream. Det er det program, der bliver brugt til at synkronisere med lyset. Og det er det, der gør, at vores LifeX lys, det bimler og bamler, eller lyser og skruer op og ned og skifter farve, når I donerer, eller at der kommer nye medlemmer på kanalen. Så åbner jeg det, der hedder Stream Labels. Det gør jeg med den der. Den åbner op her op til højre. Og man kan også godt se, at det bliver nærmest sat op for mig med det samme, fordi at jeg har lukket det ned her sidste gang, jeg streamede. Det her er blandt andet det, der gør, at det dukker op på min stream, når folk de donerer med et lille skrift, hvor der står, at han eller hun har doneret x antal months. Herfra, der kan jeg så styre, når jeg har Spotify åben, hvis Torben han sidder og sover lidt, så er det det, jeg gør der. Så trykker jeg OBS, og OBS det åbner op herovre, kan jeg se. Bum. Der var I også lige med der. Og så kan jeg altså der gå ind og lige gøre klar med de forskellige ting, men ellers så styrer jeg jo også alt fra mit streamdeck her i forhold til at skifte scener. Så jeg f.eks. skifter over til top 10 og andet, det gør jeg hernede på de her knapper her. Så der skifter jeg scener. Der er scener der, og så når jeg går live, så trykker jeg på den her, hvilket gør, at den aktiverer live, og den hopper over på min countdown-scene her automatisk, bare ved et tryk på den her nede. Og så er jeg altså ved at være klar. Så når alt er åben, og jeg er klar til at streame, så ser det altså sådan her ud. Lumia Stream, der styrer lys. Vi har stream labels her. Musik, som der, hvor jeg egentlig bare holder øje med, at Torben han gør sit arbejde. Vi har OBS heroppe. Vi har chat og YouTube her, og så har vi altså det spil, jeg nu spiller herovre, som oftest er CS'ens. Jamen, nå, vi ses. Ses. På screen. Det er det samme. Hello? To gange booster. Så er det fandme livestream. Hvad så, Futsens? Vi skal til at spille vores første game. Yes. Vi er altså i fuld gang. Vi har kørt det første spil nu her. Wingman, vi vandt lige på et hængende hår, men nu har vi altså samlet A-holdet til at starte med. Så eller, det finder vi jo så ud af, om det er. Vi skal til at have første spil Mirage. Det starter vi altid med. Det slutter vi altid med. Hvad med dig? Med Hans? Er du klar? Er du varm i dag? Nee. Ranker vi op i dag? Ja, det gør vi. Det skal vi. Jeg kan også mærke, at du er ikke helt varm i dag, men du kommer til det. Der er godt nok varmt derinde. 43 grader, tror jeg. Vi er altså skiftet over til min stream nu. Vi er i fuld gang. Vi er begge to ranket op, så det var altså målet i dag. Foot, han har lige fået sin rank også nu her. Hvis ikke du ved, hvad fanden det er, jeg snakker om, så kan du altså tjekke de her livestreams ud. Jeg livestreamer minimum en gang om ugen, hvor vi spiller ofte CS, men vi spiller også noget andet en gang imellem. Så tjek det ud nu, når jeg går live, og følg mig ind på Instagram. Det er der, jeg annoncerer, når jeg går live på YouTube. Sådan ser dagens resultat altså ud. Uafgjort sejr, sejr, sejr og sejr. Det blev altså dagens vlog herfra. Sådan ser en dag ud i mit liv, når ikke jeg lige er på shoot. Men ellers, hvis du smider et shoot ind i dagens program, så er det altså mere eller mindre der, vi er. Så streamer jeg selvfølgelig ikke hver eneste dag. Men sådan her kunne en typisk dag godt se ud i mit liv, hvor der kommer ind. Jeg kommer ind og arbejder lidt. Der bliver lavet måske en kampagne for nogen, der gerne vil lave et fedt samarbejde på YouTube. Der er lidt af hvert. Dagen i dag har jeg i hvert fald budt på nogle af de mange ting, som jeg render rundt og laver hver eneste dag. Jeg håber, I synes, det var spændende lige at følge en iværksætters liv. Og så husk at tune ind på kanalen og give den her video et like. Husk at subscribe, hvis du synes, det var fedt. Og til vi ses igen næste gang, venner. Ha' det rigtig godt.